Sammen, jeg er velkommen tilbage til min kanal, og jeg er velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen tilbage til den her video, og velkommen tilbage til den her serie. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde så meget velkommen, men velkommen tilbage til min video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag ser jeg måske lidt grim ud, men det er simpelthen, fordi vi skal prøve at klare det her løb igen. I dag er vi 33 og 14 i hurtighed, så nu burde vi altså kunne klare det. Sidste gang tog jeg det op så mange gange, og jeg endte simpelthen at give op. Så i dag, der skal vi simpelthen blive færdige med de her misformationer. Hvis ikke vi kan klare det, så græder jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, så jeg har seriøst gjort mit bedste, og nu har jeg taget hurtigt udstyr på. Jeg gider ikke træne min hest, så altså, ja, jeg burde bare kunne klare det. Det ligner også, at jeg er lidt tættere på hende i den her gang. Så jeg må bare håbe, at jeg kan klare det. Jeg indhenter hende jo der i bedene, hvor hun rider udenom, og jeg rider indenom. Så jeg må bare virkelig håbe, at jeg kan indhente hende. Det kunne være så nice. Det er ulempen ved, at jeg har sådan en langsom hest, for jeg har haft de her problemer før med hende her faktisk også, tror jeg. Hvor jeg måtte sende om 1000 gange, men til sidst, så fik jeg den. Så man må bare håbe, at jeg også får den i dag jo. Ja. okay, kom nu, please. Jeg vil så gerne vinde det her. Kom nu. Ja, ja, yeah. Okay, jeg har en chance. Okay, jeg tror, jeg vinder. Oh my god. Yeah, jeg vinder. Endelig, endelig, endelig. Det tog så lang tid. Ah, I'm so happy right now. Endelig kan jeg fortsætte missionerne i Mistfallen. Fint, Emilie, hvor du dog hurtig. Jeg troede, det ville blive min fordel at være på hjemmebane. Ikke at jeg har noget imod at være nummer to. Jeg er glad for at vide, at jeg, ikke, at jeg har en ven som dig, når det er vigtigt med fart. der er I, piger. Vi har dine ingredienser, doktor. Tak, Renia. Lad mig tage dem. Er du sikker på, at du ikke har brug for andet end magisk skrydesmed af dværge, John Jarls personlige kokskølske pik? Det kan godt være, at mor har brug for vilje, men Anna og jeg er stadig utålmodige efter at komme i gang. Det er sikkert, men nej, jeg har alt, hvad jeg behøver. Okay. Lad os se. Værsgo, en dærlig kop beroligende sød te, og giv den til Sigrid. Så hun får sit livs bedste nation. Det gør vi. Here we go. Hvad skal jeg gøre, Anna? Mødedag i Montilla, jeg kan ikke tænke en eneste klar tanke. Hvad er det her lugter af? Ja da, jeg vil elske en kop varm te. Mange tak. Det er en god kop te. Jeg burde virkelig gennemgå min tale en gang mere, men... Og så gav hun. Jeg er sikker på, at det kan vendes i morgen. Vil du sige til Regina, at jeg går tidlig i seng? Det kan du tro, og nu tror jeg, vi får en vendt en dag. Jeg skal altså lige skifte udstyr bagefter. Ja. Jo, hun er højere ved mig. Så kan I lade sig, at mor endelig kan få noget at hvile. Nå, der er ikke mere, vi kan gøre i dag. Møder du mig her i morgen til den store møde, Anna? Det kan du tro, jeg gør. Og nu vil jeg smutte til byen igen, hvor at der er det her... hvad hedder det? Mål 13 her med havnemanden. Så ja, jeg smutter lige derhen, og så... ja, så ses vi egentlig bare, når jeg er derovre. Så er vi ved at være herhenne. Vi er i hvert fald snart her med havnemanden. Jeg glæder mig til at finde ud af, hvad der skal ske. Jeg kan ikke helt huske det, men det bliver spændende at se, hvad ham her fiskemand med mig. Er du lige så langt som mig? Hallo? Det kunne hun godt være. Nå, lad os se. Se en landkrabbe. Ha! Har det den krabbe tilfældigvis et navn? Ane, hyggelig at møde dig. Navnet er her T. Krebs. Hey, apropos krabber, vidste du godt, at denne havn engang blev bestyret af krabs? Det er sandt. Til sidst fik vi mesteren nok at forvise dem til mole nummer 13. Da jeg en sand krabseven tilbeder krabsen et nyt hjem i form af krabsebue i vandet. Man kan næsten kalde dem huse for krabs. Et krabshjem? Ha! Krabsebuerne. Det er godt, at du er her, Anna. Ser du, jeg har skadet min ryg, hvilket gør det hårdt for mig at løfte krabsebuerne op af vandet. Hvis du står på kajområdet lige ved siden af mig og kigger ned, bør du kunne se dem flyde rundt dernede. Hvis du hjælper med at løfte krabsebuerne op, fortæller jeg dig mere om havnen, når du er færdig. Det er i orden. Det skal vi nok gøre. Der fik vi fanget en. Jeg vil ikke falde i vandet. Nå, to. Okay, vi skal bare have tre. Gudskelov, jeg tror, vi skal hen på den anden side også. Oh, okay, vi står kind of bare på vandet. I believe I can fly. Åh, rip. Nå, ja. Yay. Så er vi endelig herhen igen. Det var hårdt, var.
Fisktastisk, Ana. Forresten, kender du noget andet, der også er fisktastisk havnemål 14 bygget i 1952? Vidste du, at havnemål 14 blev bygget af myrer? Ha, troede du på det, Ana? Faktisk var det en franskmand ved navn Pierre Okatos, som var på besøg. Han følte, at der manglede noget, og så hurtigt som en fisk blev der bestilt en ny havnemåle. Ifølge legenden blev det fløjtet hertil med en zeppeliner. Og apropos, jeg glemte at sætte nye krabsebuer ud ved kajmålen over for havnemålen 14. Vil du være sød og gøre det for mig? Jeg vil virkelig ikke overanstrenge min ryg. Når du kommer tilbage, vil jeg fortælle noget utroligt interessant om havnemålet 12. Yay, det er lige det, jeg vil høre om. Lad os, vi skal sætte dem i. Okay, der har jeg lige misforstået noget. I med dig. Og der er en måge. Jeg hader måger. De er forfærdelige. De angriber mennesker på stranden. Det er ikke okay. Og boom. Hej måger. I hate you guys. But okay, let's go back to the weird man. Så er vi tilbage ved havnemanden igen. Fisktastisk, Ana. Du har talent for det. Måske er det alligevel lidt fisker i dig. Uden havnemåletal ville havnen ikke være her mere. Det var derover, hvor Kai Schwartz gled og faldt i vandet. Han havde en kontrakt, der tillod, at havnen blev reddet ned og satte en kæmpe garage for landkrabber. Heldigvis blev kontrakten ødelagt af saltvandet. Men jeg har lige indtil da ikke noget sted at opbevare krabsene. Kunne du tage den hen og hente en ståltvinde til mig? Jeg vil gerne have hjulpet med at bære den, men jeg tror ikke, at det er bedst for min ryg. Ikke at gøre det. Dertil kommer krabsene måske ikke bliver ensomme, hvis jeg tager afsted. Du skulle være ståltynd ved vinduet tæt ved den gamle varehusbygning. Jamen okay, let's find one. I can see one here. So, hey, let's go. Hey. Okay, jeg er mærkelig. Lad os tage tynden, og lad os gå tilbage, og lad os så give den til ham mand. Her er din tynde gamle mand, der er mærkelig. Værsgo! Oh my god, de er store. Ew. Fantastisk, Anna. Hey, han har aldrig gået langs kajområdet og bare fået den vildeste lyst til laks. Det har du ikke, mærkeligt. Anna, mens du var væk for at få fat i en ståltynd, skete der noget utroligt. Min ryg pludselig føles det meget bedre. Anna, hvad med at du beholder tynden med kraften i nu, hvor min ryg har det bedre, og er det igen på tide at komme ud på havet og fange nogle laks? Skib på høj, Anna. Jo. Nå, den kan bruges i fremtiden. Yay! Okay, men jeg har simpelthen klaret alle mine missioner her, men jeg tænker også, at det bliver lidt for kort, hvis jeg allerede slutter det. Så vil jeg hurtigt finde et andet sted, hvor der vil være en ikke for lang mission, men en mission, vi godt kan nå. Så vi ses egentlig bare næste sted. Så jeg kommer op til dyrlægen. Hun plejer ikke at have så lange opgaver, så jeg tænker, at jeg vil lave hendes to opgaver. Lad os se her. Jeg er næsten færdig. Det var meget svært at få prøven fra fjerne, fordi det ikke var meget olie på den. Men det lykkedes mig at få en prøve, som kan sammenlignes med tidligere prøver fra Mester Campbells oliefelt. Tag de her prøver at ride til Karne på vingården og spørg, om det må låne en sammenligning i maskinen igen. Okay, så jeg har jo ikke med andet, hvad der er sket, fordi jeg har altid været på 2 måneder. Men det er rigtigt, jeg kan godt huske, at vi skulle undersøge enderne, fordi at de var smålet helt ind i olie. Så lad os ride op til Karne og se, om det er, hvad der sker her. Fordi vi skal også redde de her ender. Vi går ind på klima. Fordi jeg har faktisk lige været nødt til at strække for klima i dag. At I ved det. Det er altså meget lang tid siden. Det var altså lige den 15. marts. Men altså, den her video er ude i april, ikke? Så ja. Men jeg går ind for klima, venner. Det gør vi alle sammen. Håber jeg. Ja, men lad os redde til Cardi. Og så lad os redde klima på Star Stable. Woo! Så er vi kommet op til Cardi. Lad os se en gang. Hallo Ana, hvordan har du det i dag? Ja, det går fint. Så du vil gerne løbe min sammenligning igen. Det skulle nok være muligt. Mærkeligt nok, så bruger jeg den ikke så meget, som jeg troede. Jeg vil da købe den på JBay, så
Den kan jo lige så godt gøre lidt nyttigt. Tag bare dine prøver og brug maskinen. Den står på bordet her ved siden af os. Tak skal du have, søde Carney. Du er en rigtig gutterman. A gutterman. Good, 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 gutterman. Good, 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 gutterman. Okay, jeg mærker det. I know, guys. Virker det? Ja, se, resultaterne er helt klart. Det er samme olie i begge prøver. Ja. Så tilbage til Felix i Silverglade Landsby og fortæl ham, om prøverne er identiske. Det vil jeg så gøre. Så er vi ved Felixmanden. Virkelig, så ved vi, at Mr. Campbells olie har forurenet Anne-fjer. Endelig har vi et bevis. Vi har brug for det. Ja. Hvad kunne vi så gøre ved det? Ikke meget? Nå. Nå. Lad os gå op til dyrlægen igen. Det kan også være, at der kommer en mission der eller noget igen. Men lad os se her engang. Det var der så ikke. De sidder små ænder og rene og glade igen. Det var en vanskeligere, end jeg havde regnet med, at rense deres sarte fjer. Men det gik godt. Tag ænderne med til Felix, så han kan blive glad igen. Oh my god, vi får Max P for bare give nogle grimme ænder til ham. Så let's do it! Hey! Ja, Wow, de er så flotte og blanke og helt rene. Stakkels ænder. Indsmurt i olie. Jeg bliver så vred, når jeg tænker på den ansvarsløse. Men så kæmpede, det giver mig lyst til at skrige. Det tror jeg ikke, du gør. Så skal man analysere, om de forsvundne ænder er opklaret. Så skal vi bare sætte den fri springvand. Du skal have æren, fordi du har hældt den ene. Sæt ænderne forsigtigt ned i springvandet af gangen. Ej, de er okay. Dem kan vi godt leve med. Lad os sætte de her søde ænder ned i vandet. Vi skal sikkert, når vi skal ikke have vores hest. Luxus, når de svømmer rundt. Og, wow, de har et grimt fjes. De er bare sådan, okay, der er bare sådan, også kun to, der svømmer rundt. Men jeg satte fem i. Fair nok. Når der er også nogen der. Fair nok, okay. Ænderne er så søde. Hele landet vil takke dig for det. Fantastisk arbejde. Sommerens hovedaktion er reddet. Takket være dig, Ana. Ænderne er reddet, men så kæmpet gør mig så vred. Det er så uansvarligt at forurene de smukke Everwinds marker med olie. Det forurener miljøet, og flere fugle kan blive skadet. Vi er nødt til at stoppe ham en gang for alle. Kan du tale med byrådet og hjælpe mig med at rejse en sag mod Mr. Kimball for vandalisme, dyremishandling og brud på miljømæssige love? Manden er en omvandrende katastrofe og burde stilles for retten. Ja, det er jeg med på. Ham kan vi ikke lide, han kan ikke lide os, vi kan ikke lide ham, selvfølgelig skal han ned med nakken en gang for alle. Hallo? Du vil gerne indgive en klage over vandalismen og miljøskader. Det kan vi, men men det kan tage noget tid. Vi taler om en uge eller mere. Der er masser af papirarbejde, forstår du? Det tager lang tid at bygge en sag op, som kan holde i en retssag. Vi er ved at forberede en sag mod Mr. Campbell. Ingen vil have ham og hans hensynsløse firma her i Jorvik. Vi venter også på, at vores kære kommissær Claus kommer tilbage til byen efter hans vinterferie. Både strøm og slyngerne plejer at slappe af i de kolde vintermåneder her i Silvergate. Ja, okay. Hvor lang tid det tager? Som jeg sagde før, det vil tage flere uger før sagen mod Mr. Kendall er klar. Men så håber jeg, at måske vi kan tage den afsted og få ham ud herfra. Tak for din rapport. Held og lykke, og tak fordi du redde enderne. Du er en held, Anna. Vi kan bruge flere af din slags her i byen disse tider. Hey, sådan. Nå, men jeg vil egentlig bare sige tusind mange gange tak, fordi du gør så med i den her video. Husk at like og subscribe, og husk at følge med i den her serie, så vi snart kan finde ud af mere om Mr. Kendall. Jeg håber, vi får slået ham ned, eller hvad man siger. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gør os med. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare i en anden video. Hej!